Okay. Oh, was that anything to end us? What the fuck? Okay, vi skal lige have noget træ her. Ja, bare gå mok. Så jeg kan tage lidt træ. Er der nogle fiskbasser her også? Ja, men vi smadrer dem først, når vi har fået træ. Så ellers så bruger vi for meget hunger. Jamen det. Pas på ikke med at tage damage. Oh, det er højt. Jeg kan ikke samle noget op. Nå. Laver du crafting table? Ja, det gør jeg. Så skal jeg nok komme og lave tools. Så samler jeg bare lige noget mere. Ja. Lav noget svær, noget økse og noget pickaxe. Lav lige to svær, tre svær. Så giver jeg lige den ene, hvor du hen. Der er lige normal pickaxe, så vi lige kan... Bare godt med fejl. Det skal bare godt med guf på. Så vi ikke skal op igen. Og så alle de grise, der står sindssygt mange grise under mig. Ja, jeg tager lige en masse kopperstrøm, så vi lige kan lave tools. Så laver jeg en økse til dig, så vi kan hakke træ. Ja, og et svær. Ja. Det skal jeg snart have. Hvor stor er mappen? Pas. Måske meget rart, jeg ved. Det er ikke så stort. Det er meget mindre end da du var med sidste gang. Okay, har du trykket record? Ja, ja. Ja, her nu i. Ja. Hvad var det lige her i? Du får lige... Stenpickaxe. Ja, kom her. Ja, man får næsten her nok træ nu. Nej, men du skal have her. Hvor er du henad? Du er helt derovre. Tapper lige det her, så kommer jeg. Det er fordi, jeg har 18 logs nu. Det må ja, jeg nok til lang tid. Okay, jeg lægger det her. Jeg tror ikke at hoppe for meget. Super. Super! Så tager jeg det dykke. Ja, kan du så tage lidt, kan du tage noget sten og det sager så? Ja. Altså, det er godt med dykker her sammen lige på vejen. Ja. Måske vi skal lave en ovn, så vi laver noget charcoal. Ja, men skal vi ikke lige, bare lige ind i bjerget, så vi ikke bliver spottet. Ja. Der er næsten lidt spørgsmål sammen. Der er planes her til, når vi skal ud og angribe. Måske er det ikke rigtigt så godt, fordi der går folk jo oftest ud, når de skal angribe. Jo, jo, men... De spotter os. Ja, det gør vi. Så jeg får kul. Der er kul herovre, men jeg har ikke nogen stenpickaxe endnu. Det har jeg, jeg kommer. Hvad hedder det? Jeg har 16 stykker kød nu. Hvor er du henne? Jeg var lige gået højere rundt om bjerget. Jeg kommer tilbage nu. Jeg har faktisk en fin cave lige her. Og jeg har fundet et æble. Det er ret vigtigt til guldæblerne mine. Nej, men jeg er her. Kan du se mig til højre? Nej. Det er fordi, hvis du går videre rundt om her til højre, så kan vi komme ind ja. I bjerget. Hvis der er... Hvis du går herover, så er der kul herover. Men det tror jeg også, der er herover. Der er en vault cave. Jeg har 19 stykker kul. Jeg tager lige det krig. Jeg tror med ikke at gå for tæt på mig med svar. Jeg kommer bare til at slå hinanden ligesom sidst. Ja, det er ikke så godt. Fordi jeg vandt svar. Jeg synes bare, vi skal gå ind i den cave derovre. Ja, oj, der er en zombie her. Fuck, jeg skal ikke. Ja, højre rundt. Ja, jeg skal tage dit craft table med. Ja. Jeg kan fucking sige det her. Jeg tager det bare. Bare gå længere rundt, der kan man gå ind. Skal vi tage nogle svampe med lige? Det får vi ikke brug for. Okay, skal vi tage den der log, der er nede i vandet? Der er også æble her. Jeg har masser af logs. Men kan du lige den, så folk ikke spotter os? Nå. Ja. Vi skal videre rundt om. Der er også kul her, masser. Har du cobblestone?
Jeg kan se Lars, jeg kan se Lars. Jeg står oppe på planes. Vi skal bare væk herfra. Ja. Der er sindssygt meget kul her. Kan du da se en? Shifty, shifty. Han står lige herovre. Heldigvis vi må vi gerne gribe ham. Skal jeg lave den der? Oh. Jamen hvis vi kan komme rundt om til højre her, Jonas, så kan vi løbe ind i en cave nemlig. Jamen, så skal vi ikke, vi skal starte af. Prøv at se, han står derovre til højre, kan du se det? Ja. Fuck min mor. Ja, fra en af. Du graver, jeg laver lige tæppe. Har du crafting table? Ja. Så er vi stille. Har du noget kul? Jo. No. Jeg har 20, giver dig 10 der. Jeg laver lige nogle fakta. Yes. For halvdelen 20. Fakta ligger bagved dig. 20, tak. Det er et lille snigerum, jeg kom ind i her. Hvor er lige noget mad her? Der er noget fugt noget. Og hvor lige en? Jeg har kun lige lavet en. Der er mere gris der. Griner vi allerede at se ham. Husk, han har en mate med sig, ja. Jeg leder efter gulv. Masser af gulv her. Hvor fanden blev det her af? Jeg hørte Ole Vedel. Pas på. Ej, jeg kom til at lave en hoge. Oh, det er derfor. Pas på med at gå for langt væk lige. Ah, oh, dangerous. Vær lige her. Fordi der er kul her. Det kan godt være, at vi bare skulle se at gå nedad. Vi kan bare grave os ned. Ja. Det er, hvis vi går lidt væk herfra, vi har lavet den der lige i gang, Jonas. Gå lidt længere her ind i den her cave her. Jeg blokker den lige af. Nej, den er ikke den. Og der er der, der er der, der slår. Ja. Hvor går du hen? Går du nedad der? Jeg har lige her været. Hvem er du på vej nedad? Nej, jeg er lige her ved siden af. Spænder. Okay, hvad gør vi så lige? Går vi ikke herhen af? Har du grafting? Grafting table det med? Jeg har det hele. Går vi bare herhen af, fordi så... Jeg skal prøve at du ikke falder, tager fall damage. Jamen, jeg har lige været herhen. Så kan vi grave os ned lige herinde i en lille runding. Derovre var Lars. Ja, så graver vi os bare ned her. Herinde i hjørnet. Ja, god idé. Sætter du lys op efter mig? Ej, det skal du helst ikke. Skal jeg nok gøre, men... Mega. Okay, shift. Det er altså det sådan, så vi kan bruge smooth stone til at blokke os. Har du det kul, jeg går forbi her? Jeg kan bare dække den af helt ud i starten, hvis det gjorde. Det var jord, jo. Jeg har ikke gjort, jeg tager bare smooth stone. Jeg har det.
Der er sådan, at man ikke kan se det. Ja, men det bygger det også helt ude. Det er fint. Jeg tager koldt. Og Lars, vi snakker om, hvis vi mødte hinanden. Ja, det sagde han godt. Så gjorde. Det går godt. Allerede. Ja, det er bare sådan. Nu har vi ligesom. Skal vi bare holde os lidt væk fra der, hvor de er så. Så de var jo sådan, okay, tæt på os sagt. Ja. Åh, der er gravel der. Det var måske med nice nok lige at få noget gravel. Fældig. Ude af bilen. Jeg får nogle bilen. Har du aldrig følt, vi kommer ud i? Ja, jeg har 3 næste. Jeg har 32. Hvor langt er vi ved at være nede? Jeg skal snart have en ny dækæg. Den sprang der. Hvor min? Så fortsætter du bare dernede, så piller jeg. Der er jern her. Ikke slå. Jeg piller lige jern der. Ja, jeg henter lige alle vores ting heroppefra. Hvad for nogle ting? Nå, du har taget det. Ja. Så er det faktisk. Jamen, så kommer der monster. Ja, jo, men jeg spærer det bare lige af med noget jord. Så der var lige lyset, du var tæt på. Jeg har haft kun et stik jern. Ja, jeg skal have en pickaxe. Jeg har så kun lige en af det her. Men jeg laver lige en. Det lige har lavet. Okay, så når vi skræmmer til, at vi stopper her for nu af. Bare lave et par stykker. Det lækker altså lidt for mig, når jeg skal ind i kræmmen til. Du får her. Så bare drop det der. Så bare nu. Den er lige bag dig. Det lykker. Shift. Vi skal bare helt ned til diamantlevel, eller hvad? Ja, men vi skal fandme lige have noget jern først. Vi håber, vi finder en cave på vej hernede af. Så, er der cave. Okay, pas lige på. Ja. Så er lige cramp til dem med. Der er jern. Fedt. Og det larmer det der tråden der. Tror jeg har været der. Så er det altså stille og roligt her. Der kommer der sådan. Jeg er ved at bygge en lille vej ud. Lige tjekke om der er nogen mobs, er der ikke. Sådan er lige noget lys. Skal vi ikke lave base hernede? Jo. Der er et godt rum til det hernede, der er allerede udformet. Har du alle tingene med? Ja. Altså der er stadig torches i gang også, men det er fint. Ja ja. Du skal bare gå hele vejen ned under. Ja, ned helt ned. Og der er masser af jern herinde. Er du gået op eller noget? Jeg er gået til højre rundt. Men du skal bare følge venstre ned. Så er der sådan en fin lille rum derinde, hvor der er en cave på den anden side. Så jeg går bare helt ned, ja? Jo. Sådan vi master af jern. Fuck, der er også en god vej herinde. Nå, her kommer lige. Skal til at smelte. Uff, herinde. Ja. Fucking nice. Du skal lige have noget jern i den der. Så. Nice. Jeg vil lige lave en keys til vores træ. Jeg har 18 logs, bare så har vi til at tage af. Yes. Synes jeg hørte det andet. Det er bare meget. Ja.
Hvad laver du? Jeg laver lige en kiste. Så jeg synes, du bliver lav lige pludselig. Nå, det kan jeg ikke forstå. Okay, jeg har to æbler her. Så jeg skal lige have lidt sten her til at bygge af. Og har du nok jeg har 13 fakler. Har du nok mad? Ja. Hvor meget? 21, men jeg har kun spist én gang. Jamen har du noget lige det andet, skal der brænde det jo. Jamen jeg har kun én brænde. Jeg kan høre Ole. Ja. Skal vi lige op og have lukket af der jo. Åh, men altså bare åbne op og kigge ind. Nej, vi skal have noget armor først. Jamen der var masser af jern derinde. Masser af kul også, ja. Der var en gang længere ned her. Ej, jeg hader mig ikke at rulle. Ja, men vi kan ikke komme ind nogen steder. Jeg har 6 iron. Jeg venter altså lige til vi kan have bukser. Ja, nemlig. Kom bare ud og samle. Kommer han og klar. Der er også en anden vej der, som du lukker af, der er mange guer. Kan du rulle? Hey, jeg kan se diamant. Nice, Thomas. Prøv lige, der var med at gå dernede. Hvorfor? Det er farligt. Nej, der er lava, der er lys. Den kan jeg ikke tage med en, den skal være med jern, ikke? Jo, det skal den. Den skal ikke være med sten. Du lukker lidt af dernede ved det lava der. Ja. Gå efter at få et crafting table, i stedet for våben og sådan noget. Altså, enchanting? Ja. Ja, det vil være lækkert. Så skal vi bare gå lidt lidt på. Det er 2 stykker diamant, ikke? Okay. Du kan ikke tage den der med. Nej, men jeg hukker bare. Skal jeg lige lave den? Nej, bare vent. Vi har den jo stående her. Ja. Fint nok. Samler jern. Du er lige når der er gået 20 minutter, eller? Nej, det er bare når der er gået 20 minutter. Vi bliver nødt til at gå den her vej. Hvad? Det er nedunder os. Der er nogen, der har set noget, tror jeg. Jeg griner, at man ser de andres bagefter. Jeg kan også se noget. Der er altså noget ovenover, der er uhyggeligt. Er du med mig? Ja, jeg er lige med dig. Op ovenpå os er der noget, der er uhyggeligt. Men det er ikke her. Der er der noget. Hvad så? Thomas, du er nødt til at blokke af. Jamen, jeg ved det godt. Der er emeralds der. Vi er nødt til at blokke af, jo. Der er jo voldfarligt her. Hvis der kommer et skridt og skyder på os, så dør vi jo. Vi bliver nødt til at komme videre. Jeg tror, vi er nødt til at kravle os for at se dem, ja. Der er et land. Jeg skal aldrig få et land, men jeg tror, det er op over os. Det er mega hyggeligt. Og Ole, han er går mok her, han gør. Jeg skal aldrig gå sammen med en kvinde. Jeg er ikke aldrig gået sammen med en kvinde. Jeg er ikke aldrig med min mor. Det er op ovenover. Du må i hvert fald ikke hakke op i loftet. Nej. Jeg skal aldrig gå sammen med en kvinde.